Det er nu 4 år i træk, vi holder Bredsfestivalen. Og det har så været forskellige emner og temaer, vi har fokuseret på. Fredsfestival i Aarhus, lørdag den 4. oktober, i en uge, hvor antikrigsbevægelsen er ved at finde sine ben, og i hasteindkaldte protester er gået på gaden i København og Odense, og også op til festivalen i Aarhus. Lørdag var der også en demonstration på Gammeltorv i København under parolen "Støt det kurdiske folk i Kobani", som vendte sig imod den imperialistiske intervention og samtidig solidariserede sig med kæmpende kurder. Kobani er under kontrol af folket og de kurdiske politiske kræfter i Syrien. De sidste par dage har desværre IC gået frem og har besat 21 landsbyer øst og vest for Kobani. Befolkningen Kobani, kvinder og mænd, unge og gamle, har grebet til våben om at beskytte deres land og befolkningen. De frygter, at der skal ske det samme for dem, som der skete i Syrien. USA og de vestlige lande siger, at de ikke har noget med IC, og de er imod deres interesser. Det samme gør de internationale som FN. Men alligevel har de været totalt tavs i forhold til deres angreb i befolkningen i Kobani. Stop krigspolitikken. Nej til krig i Irak og nej til den nye krig har været overskrifter på ugens protester, der vender sig imod det nye krigstogt, den danske krigsdeltagelse og en tilsyneladende endeløs række af krige. Når Danmark i dag får forelagt et lovforslag, den danske regering, så er det på opfordring fra USA, en opfordring, der ankom sen torsdag, blev behandlet mellem Helle Thorning og de andre partier i løbet af fredag formiddag, meldt ud på en pressekonference kl. 12.30 og 13.45. Var der så møde i udenrigspolitisk nævn, og så var den givet barberet. Og der er indsat en regering i Irak, som kun giver rettigheder og indflydelse til shia-muslimerne i syd. Det betyder, at regeringen i Irak ikke havde noget at tilbyde sunni-muslimerne i det centrale Irak eller kurderne i nord. Det er årsagen til, at IS så let kunne erobre det midterste af Irak. Og derfor så løses problemet ikke ved, at vi nu bomber de kurdiske områder, eller ved, at vores allierede nu i de shia-muslimske militser bliver sat ind imod de sunni-muslimske byer. De shia-muslimske militser har stor erfaring i massakre mod sunni-muslimerne. Men det er en del af problemet. Det er ikke en del af løsningen på problemet. Det er en antikrigsbevægelse, som er under hårdt pres fra medier og politikere, der begge vil køre den nye krig hjem på baggrund af IS forbrydelser og fremfærd, men samtidig undlader at nævne netop USA's, Danmarks og koalitionen af villiges rolle i Iraks udvikling, eller for den sags skyld NATO-lande og andre landes støtte til IS. Den propagandamæssige side af krigen ligner i det danske mediebillede på mange måder optakten til Libyen-krigen, og det er svært ikke at blive overbevist om, at alt andet end stormagternes bombefly vil være en forbrydelse mod humanismen og menneskeheden. At storkapitalets præsident i Yankee-Lania ringede op til Dronning Thorning og sagde, hør her, vi skal have noget af vores flyvemaskine, I har købt fra os, til at sende derover. Og så hun sagde, ja, så vores, lige med sammen. Og så Jan Aarborg, han skrev noget, som findes på begge dansk og engelsk. Og den er på KPNet i hvert fald, hvis ikke andre. Og den er virkelig en god udtalelse, han har lavet. Hvor han blandt andet siger, at siden 76 har det her land fulgt efter Master USA. Ne? Og det skal vi alle være sammen virkelig ked af. Det er jeg meget ked af. I indkaldelsen til demonstrationen i København i dag, gøres der opmærksom på IS helt sikkert skal bekæmpes, men at imperialismen og de reaktionære regimer, der er hovedproblemet, og der nævnes Iran, Irak, Saudi-Arabien og Tyrkiet. Danske og amerikanske og andre landes bombefly på vingerne, og der er behov for flere markeringer mod krigene
og NATO. Men det kan godt være, at det bliver noget den 19. oktober, fordi fredsvagten holder en 13 års, man kan ikke kalde en celebration vel, eller en fødselsdag, men en mindedag om 13 års elendigt terrorkrig fra det vestlige verden imod det mellemøsten verden.